En spågehunder. Det er Årslevs nye Demolition firma, det hedder. Det er sat nemme, det er lige godt grov der. Der er gavn i stykker den vej i hedder. Hold kæft man, det er over det hele af små revner. Det er vildt nok der. Jeg prøver at se, den var skræntet hele vejen hen foran. Den har han bare lige haft kørt langs med. Ja, det er fandme i orden der. Men ved du, hvad er det bedste ved det her, det er? Man kan godt finde nogle lyspunkter ved det her. Jamen det er, at det er godt, den ikke er 100 meter lang, den bygning her.